Thank you.
Hallo. Nej. Ja, og vinranker i haven. Ja. Og en lille skyggeterrasse oppe på første sal. Ja, og en vinkages carport. Du er meget glad for det her vin her, synes jeg. Kan du lave duft-tv også, Bjarne? Kom med en break. Skal vi... Yes, vent lige.
Var det så ikke toppen, eller hvad? Jeg tror, det er lige ved at være toppen, så. Jeg synes, jeg kan huske et eller andet. Åh, for helvede, mand. Venga, un bañito.
sagde bare ikke, at jeg havde set det før. Passage din stue.
¿Ustedes portugueses son? No, no. Yo estoy de Rio, 40 años. Vi har en mæbber. Er det ikke et herrested, det her? Kanon, mand. Mega fedt. Og ved du hvad, de har, Bjørn? De har Havers Rotus. Ved du hvad, det bliver en god dag. Not dirty. Det ligger derovre. Kirken lå derovre. Henrik.